hvor vi igen skal have et dansk-svensk opgør. For Sverige, i det blå ringhjørne, skal vi have 17-årige Mathias Jonsson, som i dag kæmper sin 13. kamp. Hans modstander er en, som altid vækker glæde. I hvert fald hos mig, også størstedelen af publikum. Det er nemlig ingen ringere end Mikkel Lund. Mikkel, der efterhånden er blevet 22 år, skal ind og kæmpe sin... Sten er til at kæmpe sin første kamp her, her i efteråret. Så forhåbentlig får vi at se to kæmpere i topform. Ved i hvert fald med Mikkel Lund, han er altid veltrænet, altid i topform. Han skuffer aldrig indstillingsmæssigt eller kvalitet. I gang med har han lidt svært med at få sit game ført ind. Og lad os se, hvor langt han er nået i forhold til det. Der er blevet Benjamin Duxin, giver de sidste retningslinjer her inden kampen starter. Der er til første omgang ud af 5, Mikkel Lund i røde handsker og guldshorts, hvis man skulle være i tvivl, selv med navnet på, og Mathias Jonsson i det sorte. Ja, ja, der rammer Mathias Jonsson med en god højre allerede fra starten af. Gode, skarpe kombinationer fra Mathias Jonsson, men Mikkel tager den ind i klinchen. Kontra fra Mikkel. God kombination fra Mikkel Lund der. Godt low kick fra Mathias Jonsson. Men igen, forskellen på low kicks, det er, at Mikkel Lund, han sætter dem op med hænderne først. Holy shot lavet af Mikkel Lund. Griber benet og vender sig rundt og fejrer med det modsatte hæl. Og han fortsætter direkte med endnu et tungt low kick. Som med mange lukke. Og igen slutter Mikkel af med en lukke. Benet og får faret med det samme. Utroligt flot. Teknisk dygtig af Mikkel. Han
har været sagt fra Mikkel Lunds. Mikkel Lunds ringhjørte, han skal have armene op. Svenskeren har nogle eksplosive. Nogle eksplosive hænder, gode lige stød. Og igen, han bliver ramt af de her 1-2 kombinationer, Mikkel Lund. Samtidig virker det også som om, at svenskeren han begynder at passe noget på sit venstre ben. Mikkel Lunds lowkick er begyndt at gøre. Gode knæ fra Mikkel. Nej, igen, ja. Jeg virkelig se, nu begynder lowkickene at gøre ondt. Men igen, Mikkel, han er... Mikkel ser også... Mikkel er blevet ramt af de lige stød. Nu begynder han også at vise... Og vise tegn på. Men Mikkel skal fortsætte med de lowkick. Og så skal han holde sine hænder op. Undgå at blive ramt. Igen rammer den svenskeren lige højre. Mikkel scorer i utroligt flot slået af svenskeren. Særligt hans 1-2 kombinationer er rigtig, rigtig gode. Jeg synes Mikkel får scoret nok i clinchen og får scoret nok på sin lowkick. Jeg kunne sige, at det er en omgang, der også går hans vej. Tredje omgang ud af 5. Tredje omgang. Han ser ud som om svenskeren, han kommer først med de lange lige stød der. Øj, flot lige højre fra Mikkel Lund. Bare endelig komme i klipsen, det sætter der ingen små, at Mikkel er en stor. Igen en god lige højre. Men bortset fra blodet fra næsen virker Mikkel Lund upåvirket, når han bliver ramt af de højre hænder. Men han skal passe på. Kommer langt, ja. Så skal han prøve at se, om han kan få nogle af de højere lowkick ind igen. Svenskeren har vist, ja sådan der, svenskeren har vist, at hans ben er medtaget. Ej, godt knæ. Og godt, nu skal Mikkel passe på hovedet, godt. Svenskeren fik et knæ ind til Mikkels hoved i klinsen. Han passer på med, at hans hoved ikke bliver trukket dernede. Og han er også kortet. Han er blevet ramt i panden, Mikkel Lund. Og igen gør han det. Det er utrolig godt at arbejde i klinsen. Svenskeren har lykkes nogle gange i klinsen og få presset Mikkel Lund ned, så han kan aflevere knæ op til hovedet. Det er altså det, der har kottet Mikkel øverst i panden. Klar til fjerde omgang her. Fjerde omgang er ved at være en rigtig lige kamp. Fjerde omgang.
score Mikkel i Klinsen. Men svenskeren prøver med de høje knæ. Og jeg kan se, at han går virkelig efter dem. Han går virkelig efter dem, og hans ringørne, de råber også på, at han skal fyre det knæ ind til hovedet, når han har Mikkels hoved dernede. Det skal Mikkel altså passe på, at han ikke får presset sit hoved. Der var low-kicket igen fra Mikkel. Jeg kæmper hårdt af produktionen, og igen lykkes det svenskerne at få Mikkel Lunds hoved ned. Trolig. Til en rigtig, rigtig, rigtig god kamp, det her mellem Mathias Jonsson, det blå hjørne fra Sverige, og Mikkel Lund her fra Mikenta i Forsund, Danmark. Femte og sidste omgang, det er nu kampen afgøres i min bog i hvert fald. Utrolig flot kamp af de to herrer. Og Mikkel Lund går ned. Et højre hug, og han er væk. Svenskerne afslutter den med et utroligt flot højre hug. Slået i kontrat i en vild kombination. Utrolig flot slået. Han har vist, at han slår hårdt igennem hele kampen, Mathias Jonsson. Utrolig flot slået af ham. Vinder på knockout i femte omgang. Fra Tulli Muay Thai i Stockholm, Mathias Jonsson. Men igen en kamp. Utrolig kamp. Der er bølge frem og tilbage. Jeg synes, Mikkel Lund starter rigtig.